Hej alle sammen, og velkommen til min julekalender. I dag er det blevet den 5. december, og ikke nok med det, så er det også blevet dagen, hvor at Bodil er kommet på besøg. Det forklarer faktisk, hvorfor det er, at baggrunden i dag er lidt anderledes, som I kan se. Og det er fordi, at der hvor jeg plejer at sidde, der larmer det utrolig meget, når det er, at det blæser. Jeg har simpelthen været så heldig at blive sponsoreret, og det jeg er blevet sponsoreret med, det er en julekalender fra min mor. Og endnu en gang, så har jeg formået at lave en pisse nem gættekonkurrence. Alle stort set gættede rigtigt på det spørgsmål, så jeg valgte altså bare en eller anden tilfældig. Og i dag, der blev det Simon, som vandt vores gættekonkurrence. Og ja, det var altså en skål med risengrød og kanelsukker og smør. Oliver, min rigtig gode ven, han har givet mig en rigtig god idé. Og det var at lave en ting, ingen siger. Julespecial. Og det har jeg sådan set tænkt mig, så den kommer her. Jeg hader bare julegaver. Jeg hader bare flæskesteg. Alle de der julelys er bare slet ikke hyggelige. Jeg hader bare chokoladejulekalender. Nej, du må ikke få min ønskeliste. Nå, ham der? Nej, det er overhovedet ikke en for familien, som har klædt sig ud som julemanden. Det var altså 6 ting, som ingen siger, når det er jul. Yes, vi skal videre, og jeg synes lige, vi skal kigge, hvad der er i julesokken. Og den har vi lige her. Så, der ligger noget her. Det gør der i hvert fald. Bum og lum. Tomatsuppe. Ja, lige inden vi slutter af, så i stedet for en billedkonkurrence, så tager vi en julegåde i dag. Og dagens julegåde, den er: hvad sagde det ene julelys til det andet? Hvis du allerede sidder med svar på den her julegåde, så skriv det ned i kommentarfeltet, så finder jeg en heldig vinder, som kommer med i næste video. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så giv den et like og del den med jeres venner, og så ses vi igen i morgen.